Mit navn er Benjamin, og i dag vil jeg præsentere jer for begrebet oplysning og oplysningstiden. Jeg har fået besked på at lave den her video, så den vil jeg lave til jer, mine kære kammerater, i anden sæt. Så jeg starter bare nu. Begrebet oplysning hentyder til, at filosofien og naturvidenskaben forøgede menneskets viden om verden og brugte resultatet til at sætte spørgsmålstegn ved autoriteter som konge, magt og kirke. I oplysningstiden begynder man langsomt at forholde sig kritisk til given viden, der bliver indført videnskabelige og logiske afprøvninger for at understøtte den viden, som borgerne netop fik. Målet er så at oplyse hvert eneste område af virkeligheden og forholde sig kritisk til overtro, fordomme over for magtinstitutioner som kirken og enevælden. Så alt i alt betyder det her altså, at samfundets borgere blev mere kritiske over for overleveret viden. Det påvirkede borgerne på den måde, at naturvidenskabens verdensbillede fik mere betydning. Så det betyder altså, at forskning blev prioriteret højere end kirkens ord.